Stella skulle ud og fiske, men det regnede. Det var lidt træls. Hej Fie, jeg har jer lige ud at fiske lige nu, så vi ses. Stella vil gerne fange rejer. Nogle lækre rejer. Stella er i gang med at drukne. Jeg har fundet nogle lækre rejer. Så opdagede Stella, at det ikke var normal rejer. Men det var osterejer. Jubi! Nogle lækre osterejer. Hvad laver du? Hey, what you doing? Ikke noget? Må jeg godt smage? Ja. Jeg elsker rejer, men det skal med ost på.